De ældre er godt tilfredse med Ishøj Kommune. Det viser en ny undersøgelse, som i dag blev offentliggjort. TV Ishøj var med ved fremlæggelsen af rapporten, og her kommer der et længere uddrag. Vi sidder på dagcenteret Kærbo, og anledningen er, at her om ganske kort tid, så skal der forelægges en rapport. Rapporten hedder Kvalitetsundersøgelse af ældre- og handicapområdet i Ishøj Kommune. Det er byrådet, som har iværksat undersøgelsen af Leila Ditlev. Man kan jo sige, at du er nærmest socialminister her i Ishøj. Hvorfor har I iværksat sådan en undersøgelse som den her? Det har vi jo sådan set gjort, fordi vi gerne ville prøve at finde ud af, om vi nu løste opgaverne rigtigt her i kommunen inden for hele ældreområdet. Om borgerne fik de tilbud, som man havde lovet dem. Det er egentlig baggrunden for det. Og så ved vi jo, at vi bliver flere ældre med årene. Og med henblik på at lave en handlingsplan inden for hele ældreområdet, er det jo relevant, at vi går ud og spørger brugerne, hvordan er tilfredshedsgraden egentlig inden for hele ældreomsorgsområdet. Det er sådan set baggrunden for. Det er baggrunden for. Hvordan laver man, når I nu vedtager at lave sådan en undersøgelse, hvilke skridt tager man så, og hvordan laver man den i praksis? For det der kan gemme sig mange ting, hvor man kan gå galt i byen. Altså det vi har gjort, det var jo selvfølgelig først og fremmest at kontakte det konsulentfirma, der hedder Aspekt, som vi har rigtig gode erfaringer med fra tidligere. Og så har vi spurgt brugerne, det vil sige alle de ældre, alle førtidspensionisterne, alle folkepensionisterne. Og så har vi spurgt medarbejderne, som arbejder inden for området, og så har vi været ude og spørge nogle af de pårørende, specielt til de grupper, der er svage. På den måde skulle vi godt kunne få et billede af, hvordan er tilfredshedsgraden inden for hele området. Du tror ikke, at I risikerer, at de ældre har så, skal vi sige, så meget respekt for jer, at det er sådan en udelukkende ros for det arbejde, I går og laver? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Altså min opfattelse er, at ældre er gode til at sige for og til at sige fra, så det er egentlig ikke mit indtryk. Mm. Det er et stort område rent faktisk, I har med at gøre. Er der nogle områder, som er kommet helt indlysende, enten positivt bag på dig eller negativt bag på dig? Nej, egentlig ikke. Altså jeg vil sige, det er en af de situationer, hvor det har været rart at være politiker, fordi det er nogle fine tilbagemeldinger, vi får. Tilfredshedsgraden er faktisk rigtig pænt stor inden for alle områderne, både når det gælder de ældre, når det gælder førtidspensionisterne, men også når det gælder medarbejderne. Nej, jeg vil ikke sige, at der er noget, der er kommet bag på mig. Altså der er kommet mange fine tilbagemeldinger, og der er selvfølgelig også kommet nogle signaler om, hvor er det, vi skal blive bedre til at tage fat på lidt længere sigt. Men det er jo sådan set også formålet med hele undersøgelsen, det er at få at vide, hvor gør vi det godt nok, og hvor kunne vi blive bedre til at gøre det. Nu ligger rapporten her, den skal her om 20 minutter, så skal den forelægges her på et borgermøde, kan man nærmest sige. Og du nævnte selv før, at der bliver flere og flere ældre, og kravene bliver vel også anderledes. Men er I parate til at lægge flere økonomiske ressourcer ind i det område her? Altså det er jo vi er nødt til at gøre, når vi ved, at der bliver flere ældre, men det er jo blandt andet en af baggrundene for undersøgelsen, det er at finde ud af, hvor skal vi sætte større styrke ind, og hvor gør vi det måske så godt, som man godt kunne gøre det, skal man sige lidt mindre godt. Der er ingen tvivl om, at hele området med de svage ældre, dem skal der gøres en stærkere indsats for i årene fremover. Men sådan summa summarum, så er der ingen tvivl om, at vi kommer til at sætte nogle flere, noget mere økonomi af i årene fremover. Der er nogle områder, hvor vi ustandsligt hører, det er i landspressen, at der er problemer. Det er på området hjemmeplejen, hvor der konstant er kritik af, at hjemmeplejen bliver barberet mere og mere. Men når man læser rapporten her, så er det ikke helt sådan, at det bliver oplevet her i området. Ja, det er for det er også en skam, når man læser de der overskrifter i aviserne, fordi det er jo enkelt, at man ofte tager frem, hvor man fortæller om, hvor dårligt det har været en enkelt episode i en kommune. Men vores er jo faktisk pæne. Vi har fået lavet et servicetjek samtidig med, at vi har fået lavet ældreundersøgelsen, og af den fremgår det faktisk, at Ishøj Kommune sætter flere ressourcer af til på hele hjemmehjælpsområdet inden for den gruppe, som vi nu henvender os til. Så jeg synes, det er forfærdeligt kedeligt, at man tager fat og antyder, at ældreområdet er meget dårligt stillet. Det er i hvert fald ikke den opfattelse, jeg har af den undersøgelse, vi har lavet her i kommunen. Men nu bliver det jo spændende at se, hvad de ældre siger, når nu de får rapporten i hånden, og så får vi forhåbentlig nogle tilbagemeldinger fra dem om, de nu synes, at det, jeg siger, også er det rigtige. Fordi min konklusion er lidt, at det er nu ikke så tosset at være gammel i Ishøj Kommune, og det er egentlig også de tilbagemeldinger, jeg har fået gennem årene. Det lyder dejligt. Nu skal rapporten forelægges, og vi to har jo aftalt, at vi går ikke i dybden i den nu, men vi har aftalt, at vi laver en mere dybgående udsendelse her om ikke så forfærdelig lang tid. Det vil jeg glæde mig til. Jeg vil gerne have lov til at byde rigtig hjertelig velkommen til denne eftermiddag. Det er dejligt at være til et møde, hvor der mødes så talrigt op, så jeg håber, vi får et par gode timer sammen. Jeg skal sige, at man beder om, at man ryger moderat. Hvis der bliver brug for det, så er vi også parate til at lave en lille pause undervejs.
Jeg skal også sige omkring den undersøgelse, vi nu går i gang med, og fortælle lidt om, at den vil ligge fremme herovre på biblioteket, så hvis man har lyst til at bore lidt dybere i den, så vil der også være en mulighed for det. Når det er sagt, så vil jeg lige præsentere os tre, der sidder heroppe. Til venstre for mig herhenne, der har vi Tue Freltoft. Det er Tue Freltoft, der kommer fra konsulentfirmaet Aspekt, som har stået for hele vores undersøgelse inden for ældreområdet. Og så har vi Frank Persson, som er leder af ældre- og handicapafdelingen i Ishøj Kommune. Og så er der mig selv, der hedder Leila Ditlev, og er formand for Social- og Sundhedsudvalget. Vi har jo i samarbejde med konsulentfirmaet Aspekt fået udarbejdet en ældreundersøgelse. Den her undersøgelse, den har så omfattet alle førtidspensionister og alle folkepensionister, og så har den også omfattet alle medarbejderne her i kommunen. Og det er faktisk lidt over 2500 personer, som den har omfattet. Jeg synes, at det har været en rigtig, rigtig flot tilbagemelding, vi har fået. En meget stor procentdel har svaret på undersøgelsen, og det giver os helt naturligt et rigtig godt værktøj, når vi nu skal i gang med at kigge frem efter og få lavet en handlingsplan på hele ældreområdet. Det er en nødvendig ting at gøre, fordi vi ved dels, at vi bliver flere ældre her i Ishøj Kommune, og vi ved også, at kravene til det at blive ældre vil ændre sig med årene fremover. Vi har nu som sagt et redskab, der kan fortælle os lidt om, hvordan man synes, at det er at blive ældre i Ishøj Kommune. Det vil I nu komme til at høre lidt mere om, så jeg skal som ikke sige ret meget andet end at håbe, at I tænker, ligesom jeg tænkte, da jeg fik forelagt undersøgelsen første gang. Det er nu ikke så ringe endda at være ældre i Ishøj Kommune. Så med disse ord vil jeg give ordet til Tue Freltoft. Når vi har sendt spørgeskemaer ud til jer, så kan I jo godt huske, at det var en ordentlig madpakke, vi sendte ud. Mange sider. Og på den baggrund synes vi faktisk, at det var rigtig flot, hvad der kom hjem. At 2 ud af 3 folkepensionister svarede på spørgeskemaet. Og cirka hver anden af førtidspensionisterne. Jeg skal lige sige, at rapporten, som vi fremlægger i dag, er på næsten 100 sider. Og det vil sige, at jeg kan jo selvfølgelig ikke gå i detaljer med de enkelte dele. Men hvis I har nogle spørgsmål, så når jeg har lavet den her fremlæggelse, så vil jeg gerne komme ind på det. Og så bliver der masser af lejlighed til at spørge og til at diskutere, til at snakke om, hvordan det er at være ældre her i Ishøj Kommune. Vi fandt ud af en hel masse om den service, som kommunen yder til pensionisterne. Men vi fandt også ud af noget om jer selv, og det vil jeg egentlig godt starte med nu i dag. Det kan jeg ikke få til at ligge stille. Lige et øjeblik. Ja. Vi har noget, vi snakker om, som hedder den gode og den dårlige livscirkel. Og den gode og den dårlige livscirkel, den kan vi læse ud af den her rapport. Den gode livscirkel består i, at hvis man har et godt helbred som pensionist, så har man mange aktiviteter, så går man til mange ting, man kommer hårdere på i dagcenteret, eller man kommer i klubber, man tager på udflugter, man tager på indkøb og så videre selv. Og hvis man kommer mange steder hen, så får man det, vi kalder et udbygget socialt netværk. Det betyder på dansk, at man har mange mennesker at tale med. Man kender mange mennesker. Når man har et udbygget socialt netværk, hvis man kender mange mennesker, så får man også en høj aktivitet, og det er igen med til at gøre helbredet bedre. Så hvis man skal holde sig frisk og i aktivitet som pensionist, så gælder det altså om at komme ind i den gode livscirkel her. Den dårlige livscirkel, det er jo, hvis helbredet bliver for dårligt, og hvis man får for lav aktivitet, hvis man glemmer ligesom at tage sig sammen og komme ud sammen med vennerne,
så på et eller andet tidspunkt forsvinder vennerne, og så sidder man alene tilbage, og det påvirker igen helbredet. Men det her er interessant i forhold til sådan en undersøgelse af kommunens serviceydelser, så er det fordi, at jeres helbred og jeres aktivitet og jeres venskabskreds, jeres omgangskreds, er bestemmende for, hvor mange penge det koster for kommunen at have ældre i kommunen. Så simpelt er det. Jo mere aktiv I er, jo billigere slipper kommunen, fordi når I er aktive, så bruger I ikke plejehjem, og I bruger ikke en masse af de andre serviceydelser. Så derfor er det interessant at se, kan man få jer aktiveret, så sparer kommunen i sidste ende penge. Den gode livscirkel er den, der sparer penge. Hvis man har et dårligt helbred, hvis man glemmer at komme ud og lave aktivitet, og hvis man glemmer at besøge vennerne, så får man et højt forbrug af serviceydelser i kommunen. Det man kan se her på den her, det er en lang række serviceydelser eller tilbud, som gives, og jeg vil prøve at læse nogle af dem op. Hvis man ikke kendte, eller hvis man ikke har svaret på spørgsmålet, så er man sort eller til nød blå. Det man kan sige, det er, at der er mange tilbud, som ikke rigtig kendes af nogen, eller det er nogle få mennesker, der kender dem. Og det er nok fordi, der er ikke så mange mennesker, der for eksempel går til gymnastik. Men det man så kan sige, det er, at dem der går til gymnastik, de er næsten alle sammen tilfredse med at gøre det. Hvis man snakker om svømning, jamen der er ikke så mange, der går til svømning. Det er måske 10-15-20% af jer alle sammen, der går til svømning. Men, ja, det er endda mindre. Men de, der går til svømning, de er meget tilfredse med at gå til svømning. Vi kan se, det I kender mest til, det er håndbog for pensionister. Og jeg tror, alle, der sidder her i det her lokale, kan huske, at der er en håndbog for pensionister. Man kan også se, at I er meget glade for den, fordi den røde og den grønne streg herop betyder, at man enten er særdeles tilfreds med håndbogen, eller at man bare er tilfreds. Hvis man er gul eller lilla, så er man utilfreds, og der er faktisk hverken nogen gule eller lilla. Så den håndbog, som kommunen får, den form, den har, den er altså meget god. Ja. Når man så spørger, er I tilfreds med den information, I får fra kommunen, så siger I også, ja, I er meget tilfreds med den. Og det er faktisk meget usædvanligt. I langt de fleste kommuner, der vil pensionisterne sige, nej, vi får alt for lidt fra information fra kommunen. Vi kender ikke vores rettigheder. Vi ved ikke, hvad vi må og hvad vi kan. Vi kender ikke vores tilbud. Langt de fleste vil sige, når vi spørger til information, at de er utilfredse. Men her i Ishøj Kommune siger man altså, at man er tilfreds. Når vi snakker om topscorerne på aktiviteter, så er der to, der virkelig tæller her. Og det er sommerudflugten, og det er sommerudflugten, og det er julefrokosten. Er I enige? Ja. Efter den her undersøgelse, vi er i hvert fald nødt til at være politikere og skulle hen og spare sommerudflugten væk, det kan jeg godt sige. De andre ting, som tæller lidt, det er også tilskud til fodpleje. Det er cirka den her op, lige midten her. Det er cirka
hver tredje af jer, som kender til det, som bruger det. Og igen er det sådan, at dem, der kender til det og bruger det, er meget tilfreds med det. Vi springer til noget helt andet. Vi springer til hjemmehjælp. Vi har spurgt om hjemmehjælp i to områder. Dengang vi undersøgte sidste sommer, der var der stadigvæk områdeopdeling, så hjemmehjælperne i Kærbo-området, de var organiseret et sted, og så var der nogen, som var organiseret op i rådhusområdet. Det har man senere lagt sammen. Men I kan se, at de brune og de grønne, det er dem, der er tilfreds med hjemmehjælpen. Og så skal vi sige, at vi har jo kun spurgt til hjemmehjælp hos de af jer, som får hjemmehjælp. Så hvis man ikke får hjemmehjælp, så har man altså ikke skulle svare på det her spørgsmål. Og hvis man alligevel er kommet til at svare på det, så er vi i hvert fald sprunget svarene over. Sådan at vi kun fik de ind, som havde, som fik hjemmehjælp, eller som får hjemmehjælp. Det man kan sige, det er, at der er utrolig mange, som er tilfredse. Og i rådhusområdet, der er det 3 ud af 4, som siger, at vi er faktisk tilfredse med den hjemmehjælp, vi får. Så er der nogen, og det er de blå. De blå, det er nogen, som hverken er tilfredse eller utilfredse. Det er sådan nogle radikale, vi nok. Og de gule. Og de gule, det er så dem, der er utilfredse. Vi kan se, der er lidt forskel på områderne. Der er lidt flere utilfredse her i Kærbo-området, end der var i rådhusområdet. Men når vi ser på, hvordan det er, så er der faktisk mange tilfredse, og det fungerer meget godt. Det har gjort. En af de ting, vi har spurgt til, det er, om man selv deltager i udførelsen af hjemmehjælperens arbejde. Og det var fordi, vi tænkte, jamen hvis man selv deltager, så bliver man mere aktiv. Og så husker jeg den der gode livscirkel, jeg havde før, at hvis man er mere aktiv, så kommer man mere ud, og man får flere venner, og man bruger færre sociale ydelser. Så vi har spurgt, jamen hjemmehjælperne, sørger de for, at I er med til at aktivere jer sådan, at I ikke bare skal sidde på en stol, når hjemmehjælperne kommer, men at det er noget, I er med til at være sammen med hjemmehjælperne om. Der kan man se, at i rådhusområdet, som det så ud dengang, der var der en hel del, som var enige i det, og nede i Kærbo-området var der knap så mange, der var enige. Der var altså knap så mange, der blev aktiveret i Kærbo-området, som der blev op i rådhusområdet. Og det er så en af de ting, som personalet skal snakke om, når den her undersøgelse bliver forelagt for personalet, det bliver den i næste uge. Så skal vi snakke om, hvorfor er der nogle steder, hvor man bare lader jer sidde, som sådan nogen hen i en krog, mens man lige så godt kunne tage jer med ind i arbejdet. Nu skal jeg lige tilbage til min rapport. Den næste, den har jeg ikke på overhead. Jeg vil godt lige fortælle jer lidt om, hvad det er for noget, der har betydning for, at I er tilfreds eller utilfreds med hjemmehjælpen. Noget af det vigtigste, der gælder for tilfredshed for hjemmehjælpen, det er, om hjemmehjælperen kommer til den aftalte tid. Det viser sig, at der er ikke noget så irriterende som at sidde og vente på en hjemmehjælper, som skulle have kommet, og som så viser sig at ikke komme.
Det viser sig også, at hjemmehjælperne faktisk er gode til at udføre de opgaver, I har fået bevilget. Altså, det er jo sådan, at man får bevilget et antal opgaver, og det skal hjemmehjælperen så komme og sørge for, at det bliver gjort. Og det er de faktisk ret gode til. Det er kun 2% af dem, der var med i undersøgelsen, som sagde, at hjemmehjælperen næsten aldrig gennemførte det, der var bevilget. Mens det er 60%, som sagde, jamen hjemmehjælperen gennemfører altid det, der blev bevilget. Det næste, jeg vil snakke lidt om, det er hjemmesygeplejen. Og der har jeg heller ikke taget nogen billeder med, nogen grafer med, fordi det er sådan lidt kedelige tal, vil jeg sige. Det er sådan nærmest russiske stemmeprocenter. I ved godt, i det gamle Sovjetunionen, der var det sådan, at 99,9% stemte på partiet, og resten af stemmerne, de var ugyldige. Da vi spurgte, er I tilfreds med hjemmesygeplejen her i Ishøj Kommune, så har samtlige brugere minus en sagt, at det var de tilfreds med. Så hjemmesygeplejen, hjælp til medicin, hjælp til sårskift og Birgit, nu må lige hjælpe mig. Ja, Kan I høre, hvad hun siger? Altså samtaler om, hvis man har døende i eget hjem, vejledende samtaler osv., hjælp på den måde der. Det, som hjemmesygeplejen gør der, det er man meget tilfreds med. Og det skal man selvfølgelig ikke lave om på. Der skal man sige, at de sygeplejersker, som går og laver det stykke arbejde her i kommunen, de gør faktisk et godt stykke arbejde. Det behøver vi ikke spare på, nej. Jeg synes, vi skal lade det køre videre, som det er. Måske jeg lige have fundet. Så har vi spurgt om dagcentret her. Og der er faktisk mange mennesker, mange af jer, som kommer i dagcentret. Er det rigtigt? Ja. Ja, det tænker jeg nok. Og det man kan... Ja. Og det man kan sige, at jo oftere I kommer her, jo vigtigere er det for jer at komme. Altså hvis der er nogen, som kommer her sådan en gang hver 14. dag eller sådan noget, som ikke kommer så tit, og der betyder det ikke så meget. Men hvis man hører til dem, der kommer hver dag, så er det faktisk vigtigt at komme her. Sådan for den måde, man har det. Og det er også, tror jeg, meget vigtigt for den der gode livscirkel. Hvis man kigger på den brune og den grønne deroppe, så er det, om man møder mange venner på dagcentret. Kan I se? 9 ud af 10 siger, at vi møder mange venner på dagcentret. Man kan også se, at 8 ud af 10 siger, at jeg kunne ikke undvære at komme på dagcentret. Og nu snakker vi jo altså om dem, som kommer på dagcentret. Ikke nødvendigvis hver dag, men som kommer der sådan regelmæssigt. Og så kan man se, at 9 ud af 10 også synes, at der er meget stor variation i tilbudene. Så kan man se nogle andre ting. Og det er nemlig, at vi har stillet et spørgsmål, der hedder, jeg har indflydelse på, hvilke aktiviteter, der gennemføres i dagcentret. Og der er der den ene halvdel af jer, synes, I har indflydelse på det, og den anden halvdel af jer, synes ikke, I har så meget indflydelse på det. Og det kunne jeg godt tænke mig at vide, når vi nu skal diskutere bagefter. Hvorfor er det egentlig sådan? Hvad er det, der får jer til at sige det? Så er der et andet spørgsmål, vi har stillet, som også er et spørgsmål, jeg godt kunne tænke mig at diskutere med i dag.
det er, vi har spurgt, er der mange klikker i dagcentret? Og det har jeg svaret, ja, det er der. Og hvad gør vi ved det? Så. Det er jo også ret interessant at finde ud af. Og der må I jo være eksperterne, ikke? Fordi det er jo jer, der kommer der. Så det har jeg tænkt mig, at vi skulle prøve at diskutere bagefter. Hvad gør vi ved de klikker, som er i dagcentret? Der blev spurgt, hvordan jeg definerer forskellen på en klike og på en gruppe. Og det er et meget godt spørgsmål. Og der vil jeg sige, at det har jeg jo ladet være op til jer. På den måde, at vi har spurgt, om der var klikker. Vi har ikke spurgt, om der var grupper. Men når vi så skal, hvis jeg skal gå lidt mere ind i det, så vil jeg sige, at jeg opfatter en klike som en gruppe, der har meget svært ved at lukke andre ind. Ja. Og det er noget af det, vi skal diskutere, eller jeg synes, vi skal snakke om, hvordan bliver vi bedre til at lukke hinanden ind i vores grupper? Det synes jeg er ret interessant. Det andet spørgsmål, vil jeg lige komme tilbage til, det er indflydelsen på, hvad aktiviteter, og det er det der med, at du siger, at man skal bare gennemføre det, der nu bliver besluttet. Jamen, det kan vi jo også se i undersøgelsen her. Prøv lige at se her. Nogen siger, ja, okay, jeg har indflydelse på, hvad der skal gennemføres af aktiviteter, men der er jo næsten lige så stor gruppe, som siger, nej, jeg har ikke indflydelse på, hvad der skal være af aktiviteter. Nej, du skal lige vente. Du skal lige vente, til du får en mikrofon. Jeg har en kommentar til den der. Jeg har indflydelse på, hvilke aktiviteter, der gennemføres. Og det er der så cirka det halve, der siger, det har jeg. Men det kan jo godt være, at det andet halve også har det, men vælger at fravælge det. Fordi det bliver jo lagt ud, hvad er det for nogle aktiviteter. Kommer man med at bestemme, ikke? Men man kan jo godt sige, jeg har fravalgt. Jeg kommer ikke så tit, jeg fravælger. Så jeg har personligt ingen indflydelse, men det er også fordi, jeg ønsker ingen indflydelse. Jeg tror, den vinkel er på os. Nu skal vi lige blive enige om, der er en, der snakker. Herbo er ikke, som han har været. Nej. Der bliver sagt, at man skal helst være syg, så alle... Ja, så man kan se det. Du kan ikke se på mig, hvor syg jeg er. Nej. Og så tror de, det skaber rigtig for hjælpemiddel, og hun får givet, og hun får dat. Og så er det for alt, at de er missionlige. Jeg vil hellere gå på min egen ben. Jeg kan gå lidt endnu, men jeg har både kørestol, og jeg har en revidant. Det er for dårligt, at folk siger lidt på hjemme. Det er der enig med dig i. Og så er der en kommentar heroppe, og så synes jeg, vi skal gå videre. Til hjernens forsvar, men vi har haft nogle problemer før i tiden med at få nok plads ved malerbordet, fordi vi havde det virkelig hyggeligt over. Og der har vi, uanset hvad disse siger dernede, både nogen, der ikke kan bruge andet end venstre hånd mere, nogen, der næsten er ved at falde ud af kørestolen, der sidder og maler, og vi har forelagt personalet, og der har vi altså fået et malerbord ekstra nu, så vi kan være der. Mm-hmm. Det vi bare frabeder os med malerbordet, og det
er der nogen, der er svært ved at forstå. Jeg vil ikke navngive personer. Men vi har det med at komme og sprede sladder i hele centret om os, fordi vi laver sjov. Vi tager gas på hinanden. Mener ikke noget med det, fordi vi kan også bruge en skulder og græde ud af. Men vi har den ene ting. Vi vil ikke høre sladder om andre, og vi vil ikke snakke sygdomme. Men vi har fået alle tiders stemning. Vi har protesteret over noget personale engang. Da vi gjorde det, så har vi altså fået alle tiders stemning fra personalets side. Og det siger jeg ikke for at rose nogen. Men vi har alle tiders stemning dernede. Og den vil vi fortsat have uden sladder og visse personer. Og det er ligegyldigt, om du kommer, om du har mangler højre ben, eller du er handicap eller halvvejs senil. Alle er velkommen hos os, og sådan har det været, der er plads ved siden af. Godt nok, nu synes jeg, vi skal gøre den færdig, og jeg vil godt sige, at langt de fleste jo er glade for dagcenteret, at der er nogle ting, man skal diskutere, hvordan kan vi gøre det bedre, men det betyder jo ikke, at det bestående er dårligt. Den her diskussion vil altid være der, hvordan kan vi gøre det bedre, hvordan kan vi være bedre ved hinanden, og hvordan kan vi indrette os, så vi tager hensyn til alle. Det er sådan set det. Og så vil jeg gå videre til fysioterapi. Ventetid. Vi snakker altid om, at der er så meget ventetid på alt muligt. Og så kommer vi og kigger på ventetiden her. På fysioterapien. Og det man kan se, det er, at hver anden af jer, som har været hos en fysioterapeut, eller været i fysioterapeutisk træning, har ikke oplevet ventetid. Der er en lille gruppe heroppe på 3%, som kommer over 3 måneders ventetid. Det er selvfølgelig lang tid, men når vi tager i betragtning, at det kun er 3%, så er det vel faktisk til at leve med. Langt de fleste, det vil sige 4 ud af 5, de er kommet til en fysioterapeut inden for en måned, og det synes jeg er et meget flot resultat. Den her undersøgelse, den gælder jo både den private fysioterapi, eller de private fysioterapeuter i kommunen. Det handler om fysioterapien her på stedet, eller på Torsbro, og på sygehuset. Vi har ikke kunnet adskille det og sige, jamen, altså, er der ventetid mere det ene eller det andet sted. Men set over en bank samlet, så må man sige, at der er ikke ret lang ventetid på fysioterapien. Man er meget godt tilfreds med den, og man synes også, at man får et udbytte af den. Så sådan set er det meget godt. Man er ikke helt så tilfreds som hjemmesygeplejen, hvor alle var tilfredse. Der er nogen, der er utilfredse, men det er ikke så mange. Jeg vil egentlig gerne sige noget om maden og madordningen. Der er ikke så mange, der får udbragt mad, men der er en del, som spiser her på stedet. Og det har vi selvfølgelig også spurgt til. Og der må man sige, at det er meget godt. Men I er ikke helt tilfredse med den måde, som hovedretten smager på. Og det er nok meget svært at gøre alle folk tilfredse med det. Men det er det, der er det største problem ved maden, fordi jer, der får det hjemme, I får det til tiden, I får det i passende portioner, I kan sådan set meget godt lide desserterne, eller forretterne. Men hovedretten kniber det altså lidt med. Og så synes I heller ikke, at kødet er mørt nok. Så det har de fået at vide ude i køkkenet, at der skal altså lige, det skal lige have 5 minutter til dernede i gryden.
så det bliver en lille smule mere mørt, og så det bliver lidt nemmere at gå til, også selvom man skulle have fået et nyt sæt tænder hen ad vejen. Så det er, hvad man kan sige om køkkenet og madudbringningsordningen. Så er der lidt omkring Kærbo, som jeg gerne vil snakke om, fordi vi har jo ikke bare lavet undersøgelse med tal. Fordi det er jo sådan med det her område, at hvis man er rigtig dårlig, så har man jo svært ved at udfylde et spørgeskema. Hvis man er blevet rigtig gammel, hvis man er blevet senil, eller meget voldsomt handicappet, så er det klart, at så er det svært at udfylde spørgeskemaet, og derfor så er der nogen af de, der er rigtig dårlige, som ikke kunne udfylde sådan et skema. Derfor er vi gået ud og snakket med nogle mennesker, både på Kærbo og på Torsbo. Vi har også snakket med nogle af jer i dagcentret, for at få nogle ekstra informationer. Daghjemmet. Og det man kan sige, det er, at i almindelighed, så er det meget godt. Men der er altså også nogen, som synes, at det kunne godt være lidt bedre. Og der er nok den der diskussion om personalets holdning, som måske har ændret sig, siden vi lavede den her undersøgelse. Den lavede vi i sommer, og siden da har der blandt andet været noget personaludskiftning, og der er blevet ændret lidt på holdningerne. Vi håber selvfølgelig, at holdningerne skal blive ved med at blive mere brugervenlige, og jeg ved, at kommunen tager det meget alvorligt, at man skal sørge for, at personalet viser omsorg, og at personalet viser interesse. Det gør de. Det gør de her på stedet, det kan vi se. Ishøj er, som Leila sagde, en god kommune at blive gammel i. Det er ikke bare noget, Leila påstår. Det er faktisk nogen, der har skrevet til os i undersøgelsen. Fordi der var også... Hvad for noget? Vi er også for, at Leila ikke er tilstrækkeligt gammel. Ja, det er jo rigtigt nok. Det kan være, at jeg ser på det lidt anderledes, når jeg bliver rigtig gammel. Ja, det er rigtigt. Jeg har altså noget spørgsmål til det med vandkær. Ja. Der er ikke mere, der tæmmer og sagt. De kan sagtens høre, hvad jeg siger. Der er nogen, der siger, at den vand, vi får her, den er flot nok. Den er ikke der, den er bare ikke for ensformig, siger de. Ja. Derfor kunne jeg godt lide at høre her, om der er, det er rigtigt, at maden den er for ensformig. Vi vil gerne have, så den er lidt anderledes. Og så med hensyn til den varme mad. Der vil jeg også sige, at vi nu bare går vist, at vi har vasket en gang ned at spise med. Den fik han sgu også af hakkebøftet. Ja, bare det er sgu bankekøl, ikke? Ja, undskyld, men det var vil jeg gerne høre her. Om der er altså nu, der mener det, jeg har fået, så vil jeg gerne have, at de siger det altså nu. Tak. Ja, men dig har vi hørt så mange gange, nu skal vi høre nogle andre. Nogle kommentarer til maden? Ja. Der var en, der var kredsen der, der er andre, der er kredsen også. Mm-hmm. Og så synes jeg, at man kan komme lidt mere krydderi. Selvfølgelig er der altid noget, som man kan være bekymret med de forskellige. Men altså, det er krydderierne, det kommer an på, hvordan smagen skal smage. Det hjælper ikke noget, at du serverer mad, og du har den samme smag i flere dage i morgen. Ja?
Altså, der skal jo være nogle krydderi i. Og der synes jeg godt nok, efter min erfaring i hvert fald, at ældre mennesker, de kan godt tro lige mere krydderi i deres mad. Ja. Ja, nu, ja, men det, jeg synes, det her det viser det jo lige nøjagtigt, hvor svært det er at være køkkenplanlægger her i kommunen, ikke? Fordi det er jo utroligt svært. Nogen synes, der er for meget krydderi, nogen synes, jeg hørte lige her fra, der er for meget farsmad, ikke? Og nogen synes noget andet. Jamen altså, det er jo ikke, når vi får mad fra en institution, så er det jo ikke ligesom, da vi lavede vores egen mad. Og sådan kan det jo ikke blive, vel? Så set på den baggrund, så undrer det mig ikke, at det ikke var helt tilfredsstillende med hovedrettens smag. Det synes jeg også, det er det, jeg kan høre her i dag. Men vi må så også konstatere, at hvis man skal kunne vælge helt frit selv, så er det nogle helt andre typer madordninger, man skal have. Og det tror jeg heller ikke, I er så interesseret i. Det er noget med frysemad, og så skal I selv lave det, og så får I en stak en gang om måneden. Og sådan noget. Det er jo ikke interessant, vel? Frisk mad, ikke? Er det ikke det, vi vil have? Så. Har Greve Kommune på en anden måde? Lad os høre om det. I Greve Kommune, der har de det sådan, at de får et skema ud, hvor de kan krydse af, hvad de vil have, og vælge mellem 3 eller 4 slags mad. Og det kan de gøre, og den skal sendes ind 5 dage før den første, altså et bestemt antal dage, som køkkenet ved det. På den måde så undgår man kredsende mennesker, på den måde så får folk den variation, de gerne vil have. Der er nogen, der spiser fisk, og nogen spiser fars, og nogen vil altså engelsk bøf. Mm-hmm. Og så kan de vælge imellem det, og så få det til det, de gerne vil have. Ja. Selvfølgelig er priserne også reguleret lidt derefter. Men det er ikke mere end 1 eller 2 kroners forskel på det. Okay. Det kan vi så lade gå videre til det politiske hold, at der var en idé her til, hvordan man måske kunne forbedre madordningen. Vi synes, der er 4 ting, der skal gøres bedre i kommunen. Vi synes, at der skal gives noget efteruddannelse til personalet herovre på Kærbo blandt andet. Fordi vi tror, at det de gør er meget godt, men vi tror også, det kan blive bedre. Så tror vi, at det bliver bedre for kommunen, og det bliver bedre for jer, hvis det bliver mere klart, hvad er det for nogle ting, I har ret til, og hvad er det for nogle ting, vi gør. Kommunen skal fortælle, hvad er det, I kan forvente af os. Det skal de blive bedre til. De skal blive bedre at sige, jamen det er den service, som vi vil yde til jer. Og så ved I det. Og det må I så være enige i eller uenige i. Men vi tror, at det bliver nemmere for jer at være ældre i Ishøj Kommune, hvis kommunen bliver lidt bedre til at fortælle jer mere klart, og også fortælle personalet mere klart, hvad det egentlig er, politikerne vil. Der er en anden ting, der kommer spørgsmål bagefter. Så tror vi, at vi skulle prøve at lave nogle flere aktiviteter for jer. Og vi tror ikke på, at det skal være noget pætterøjsklædning. Vi har blandt andet lagt mærke til, at der er nogen af jer, der lægger utrolig meget vægt på, at I har adgang til nogle udearealer. Og vi har også lagt mærke til, at der er nogen, der gerne vil have havehjælp. Men hvorfor kombinerer man ikke de to ting? Hvorfor er det absolut arbejdsløst, der skal gå og hjælpe til i haverne? Hvorfor er det ikke pensionister, der hjælper hinanden? Og hvorfor hjælper kommunen ikke til med at få organiseret sådan nogle ting? Vi tror, at det skal være aktiviteter, som ikke ligner noget hobby. Vi tror, det skal være noget, som har mere med det rigtige liv at gøre.
sort arbejde, det er jo også arbejde, ikke? Der bliver spurgt om ej, det tror jeg ikke, det kan. Det er det, man har hørt før. Der var ikke nogen, der måtte gå ud og lave noget for en ven eller en kammerat eller sådan noget. Fordi som det var imod fagforeningen, det må de ikke gøre. Så kom det under sort arbejde. Og tror du ikke, den kan blive drejet derhen, at nu laver Ishøj Kommune sort arbejde? Nej. Det tror jeg helt ærligt ikke. Jeg tror, at vi skal blive bedre til at hjælpe hinanden med at gøre hovedet rent. Jeg tror, vi skal blive bedre... Ja, nu skal I bare høre. Jeg tror, I skal blive bedre til at hjælpe hinanden med at få malet og få gjort rent under køkkenskabene og alle de andre ting. Det skal vi blive bedre til at hjælpe hinanden med, og det har overhovedet ikke noget med sort arbejde. Og der skal vi se på, sidder der nogle mennesker, sidder der nogen af vores... Jeg tror, at vi skal blive bedre til at hjælpe vores venner. Og vi skal blive bedre til at se, at der sidder der en pensionist et eller andet sted, som ikke klarer sig så godt. Men at vi har lidt overskud. Og det er det samme som det der, jeg snakkede om, med at give lidt plads ved bordet. Jeg tror altså også, man kan give lidt plads og hjælpe hinanden, hvis der er en, der har det lidt dårligt. Jamen, hvorfor er det altid, hvis der skal gøres hovedrent? Hvorfor skal det nødvendigvis være en kommunal opgave hver gang? Eller hvis der lige skal males en væg, hvorfor kan man ikke hjælpe hinanden? Derhjemme på den vej, hvor jeg bor, der kan vi godt hjælpe hinanden. Jo. Ja. Det er også godt nok. Jo, hvis der kommer andre og hjælper dig, jo. Ja, den dig. Ja. Man skal også selv betale sig for at få gjort udgangsbarn. De ældre venlige boliger bliver bygget, og vi kører for 17 år, tror jeg nok, det er. Mm-hmm. 16 eller 17 år. Ej, det... Ja, det er også lige meget. Og ved du hvad? Der er ikke gjort rent på væggene, der er ikke malet eller noget. Vores vinduer ser forfærdelige ud. Der er heller ikke malet eller noget. Og vi har søgt på at få ventiler, sådan med luftventiler op i loftet, for at der er en til at ånde. Hvis en lukker døren op, så skylder den anden så at lukke. Det kan ikke være rigtigt. Nej. Men er der flere kommentarer, der var inde herovre? Ja, det vil jeg sige. Jeg har ikke tænkt. Kan I ikke høre mig? Nej. Rask ikke, så skal jeg prøve. Du kan ikke godt høre mig, ikke? Nej. Hvad er det nu? Ja, det var bare det, jeg skulle sige. Ja, det var det, jeg sagde, hvorfor jeg kom ind med det der med sukkerdammer. Det er fordi, at jeg har et tilfælde af, altså det, hvor jeg selv bor, ikke? Nu er jeg selv gammel røde på 69, men jeg er stadigvæk aktiv. Og så kom der en dame ind, og så siger hun så til mig, der er sådan min genbo ned, og så siger hun til mig, Erling, kan du ikke hjælpe mig med at pusse mine vinduer? Så siger jeg, jo, det kan jeg godt. Skal jeg vise dig, hvordan du kan være sig, så det går ud af det her. Så da jeg gjorde det, så ville hun stikke mig 100 kroner. Så sagde jeg, det tror jeg kraftigt, at vi kan tage, sagde jeg. Det vil jeg ikke, sagde jeg. Nej, du skal ikke give mig noget her, den gang, så er det gratis, sagde jeg. Hvis nu jeg havde modtaget de 100 kroner, hvad så? Var det så ikke sort arbejde? Nå. Ja,
Ja. Lige et øjeblik, der er en her, så kommer... Ja, så kommer du tilbage efter. Jeg vil bare sige, at hvis vi går tilbage i tiderne, og det behøver vi ikke ret langt, så skrev aviserne om en søn, der hjalp sin mor. Og altså, fordi hun kunne ikke klare herren selv, og så kunne hun ikke blive boende i huset. Sønnen blev sat i skat af det, selvom han ikke fik noget. Så jeg tror, du er forkert på det, og jeg tror, vi bliver uvenner med Stavad. Det gør jeg ikke. Kan I høre mig? Det her med at ældre hjælper ældre, det skulle vi jo bruge meget mere. Men det er jo det, nu kan jeg cykle og gøre indkøb, jeg kan ikke gøre rent. Og hvis jeg har hjulpet en ældre mand, så får jeg det svar fra kommunen. Så længe hun render ud og hjælper andre, skal hun ingen hjælp have fra kommunen. Nu er den gamle mand død for nogle år siden, så nu får jeg hjælp. Det er lidt for dårligt, at det er de samme mennesker, der bliver hørt hele tiden. Så kunne man lige så godt have nogle i ene rum, og så tage dem alene. Og så kunne vi andre få lov at sige noget ind imellem. Tak. Der var lige en mere her. Det her er Gunnar. Jeg synes nu, at vi er kommet lidt for langt nu. Det her med det katolske tanke, at lidt for en, vi kan skimme igennem. Vi skal lave det hele selv, hvis de kunne få lov at bestemme. Også det, man siger, at personalet skal på efteruddannelse. De skal overhovedet ikke på nogen uddannelse. Det drejer sig om, det er, at man ikke må tage rovdrift på dem. Der er for meget at lave, og lige når man har travlt, så forstivler svinene sgu efterhånden. Så er der en ting, man siger, at ventelæsser, de bliver længere ned fra alle mulige andre områder. Men der er et område, hvor ventetiden ikke er blevet længere. Det er det tidsrum, der fra man dør, som man bliver begravet. Den sker de sgu ikke ned på. Tak. Jeg vil godt sige, kan I høre mig nu? Ja. Jeg vil godt sige, at der er et område mere, hvor der heller ikke nogen ventelister. Og det er på fødegangene. Jeg kan ikke rigtig forstå, der har de heller ikke lavet nogen ventelister. Det sidste omkring at drive rovdrift på personalet, det synes jeg ikke, man gør, men jeg synes, der er nogle arbejdsmiljøproblemer, og det er det fjerde område, vi mener, vi skal tage fat på her i kommunen, at vi skal prøve at gå ind og se på personalets arbejdsmiljø nogle steder. Det er tungt, og der er mange tunge løft, og der er gjort en hel del på afdelingerne omkring forflytninger og så videre. Der er altid to personer til at gøre det og sådan noget. Men der er også nogle områder, for eksempel ude i køkkenet, hvor man skal have gjort lidt ved det. Så det fjerde område, vi anbefaler, der bliver gjort noget ved i den her forbindelse, det er arbejdsmiljøet for personalet. Og nu synes jeg, at vi skal have en pause, og så kan vi diskutere bagefter. 10 minutters pause. Halvanden kings. Jeg tror, jeg skal bede om, at vi går videre med dagens emne, nu vi lige har fået strukket benene. Når jeg lige tager ordet nu her, så er det fordi, jeg synes, at jeg på baggrund af de ting, der er sagt, har lyst til at knytte nogle kommentarer. Nu en ældreundersøgelse, som vi har fået lavet, hvor vi både har spurgt brugerne, og vi har spurgt medarbejderne, og vi har spurgt de pårørende, så er det jo en undersøgelse, der nu ligger med nogle konklusioner, og så kan vi lide nogle af dem, og så kan vi lade være at kunne lide nogle af dem, men ikke desto mindre, så er det altså det, som undersøgelsen har vist. Og meningen med en undersøgelse er jo, at der, hvor vi synes, at der er nogle ting, der skal strammes op, det er jo lige præcis det, vi skal holde øje med, når vi nu skal til at udarbejde en ældreplan på hele det her område. Så synes jeg, at jeg vil sige samtidig, at vi har haft ældreundersøgelsen, så har vi også holdt noget, man kalder et servicetjek. Og det er Kommunernes Landsforening, der har været inde og kigge på udgifterne inden for hele ældre-handicapområdet. Og der har man sammenlignet fire kommuner, som ligner hinanden i aldersfordeling osv. osv. Og der må jeg jo sige, at der ligger Ishøj jo meget fint, når man snakker om, hvor mange ressourcer, der anvendes inden på hele ældreområdet, specielt inden for hele hjemmehjælpsområdet.
Vi ligger også meget fint, når man sammenligner os med, hvad andre kommuner kan tilbyde af ældrevenlige boliger. Vi har væsentligt flere ældrevenlige boliger, vi kan tilbyde i Ishøj Kommune, end andre kommuner kan tilbyde. Det er jo så ikke dermed sagt, at det er godt nok, men det er jo også derfor, vi får en undersøgelse, så vi kan blive væsentligt bedre. Så vil jeg sige, at mad er jo noget, der fylder meget i vores allesammens hverdag. Det er der ingen tvivl om. Det er ligegyldigt, om man er ung, eller man er gammel, eller man er syg, eller man er rask. Så er der ingen tvivl om, at alle steder tales der meget om mad. Og vi har jo valgt her i Ishøj Kommune, til forskel fra mange andre kommuner, at sige, vi laver selv vores egen mad. Vi bringer selv den varme mad hjem til døren, så folk kan få den. Andre kommuner vælger jo at sætte en mikrobølgeovn ind, og de vælger at komme med noget fastfood eller noget, man kan varme lidt hen ad vejen. Her har vi samtidig et personligt tjek hver dag, der bliver banket på døren, og man får lige en snak med den pågældende, der kommer og afleverer maden. Det kan da godt være, at vi skal ind og se på, om vi skal give flere tilbud. Men der er jo nok ingen tvivl om, at når jeg har set tilbudene på maden, der bliver leveret, så er der vel 30 forskellige retter om måneden. Og det er jo ikke alt mad, man lige godt kan lide. Det må vi jo erkende. Sådan er det jo også en ganske almindelig husholdning. Men det kan da godt være, at man skal ind og kigge på, om der kan være nogle flere tilbud i den daglige hverdag. Nu sad jeg så lige også og hørte lidt om, hvordan, så når vi nu snakker mad, ikke? Der, vi har jo faktisk et kostudvalg her på Kærbo. Det var måske noget af det, man skulle gå ind og snakke lidt mere i. Man har også noget, man kalder et smagspanel. Og hvis de ældre synes, at maden ikke er tilstrækkeligt krydret, så er det jo da bare at tage en snak om det. Det skulle da være en ganske enkel ting, sådan så folk får den mad, der er krydret, som er nogenlunde alle kan lide den. Ellers må man jo have lidt salt og peber og karry med hjem, hvis det er det, det handler om. Fordi smag og behag er jo forskellige. Men brug de kanaler, vil jeg sige til jer. Brug de kanaler, I har herovre, og vær med til at påvirke det lidt mere. Jeg havde faktisk siddet og tænkt, at man netop kunne lave et smagspanel, men nu kan jeg se, at man har det i forvejen, så det er der jo en grund til at tage fat i. Så har jeg også lyst til at komme med en kommentar omkring det, vi kalder, som jeg kalder, det frivillige sociale arbejde. Det er det, vi kalder lidt om ældre hjælper ældre. Der er selvfølgelig ingen, der skal hjælpe hinanden, hvis ikke man har kræfterne til det. Men undersøgelsen viser, at der faktisk er nogen, der har kræfter og gerne vil hjælpe hinanden. Og så tror der pokker, hvis ikke man kunne få en mulighed for at måske komme og slå græsplænen eller hjælpe hinanden. Jeg kan ikke forestille mig, at skatteministeren vil komme efter nogen som helst på grund af det. Det er det, vi andre kalder ældre hjælper ældre. Og vi har holdt en konference i Ishøj Kommune omkring hele det frivillige sociale arbejde, hvor også ældreudvalget deltog. Og det er jo nogle af de ting, vi gerne skulle prøve at få sat i gang. Sådan, så man viser lidt mere omsorg for hinanden. For der er ingen tvivl om, at mange kræfter skal lægges på de ældre ældre, som har det rigtig dårligt. Så må de nogle af de raske ældre i lidt større omfang være med til at hjælpe. Dermed ikke sagt, at man skal hjælpe, hvis ikke man har kræfterne til det. Men vi bliver mange unge, raske folkepensionister i årene fremover. Det er der ingen tvivl om, og hvis ikke vi giver hinanden et lille nap, så tror jeg faktisk, at vi får det rigtig kedeligt at få et problem på det punkt. Det var bare lige det, jeg ville sige.